God eftermiddag. Solen skinner. Det gør den vist de næste par dage da. Jeg vil uploade 4 videoer med sideboard. Så jeg bliver ikke færdig. Så der er mange gode gamle sideboard, men der er rigtig meget at vælge imellem. Så man lader sådan spise noget rugbrød. Jeg tænkte på, jeg har stadig lidt over 1000 kroner tilbage fra min førtidspensionspenge. Og det er til sådan 7. dag i morgen, og det er weekend, så tænk på at komme frem til mandag. Jeg stadig har 1000, og lidt over 1000 tilbage. Så jeg kunne cykle til Lidl søndag aften og købe 2-3 kager til halv pris. Og 2 boller og sælge flasker og sådan noget. Det bliver nærmest under 30 kroner, så der er allerede for 20 kroner flasker her. Der er en pose 20 kroner flasker og sådan noget. Så der er gang med lige smide en cola mere ind. Eller noget andet, smide en Faxi Kondi ind. Så kan jeg smide en ekstra, så vi ikke glemmer at putte cola, kan smide hende ind. Hvis jeg glemmer at putte en i, så ligger der en der reserve her. Så man lader spise noget rugbrød. Og jeg har købt Nutella, 18 kroner sådan en. Så har købt nogle friske boller og spist Nutella. Så den er lavet på større holder sig til den 14. Så er der også pølser og sådan noget. Så det ved jeg ikke, vi kan også lave gør det samme i går, en pølse med 2 spise 3. Jeg ved ikke hvornår det er den 14. Så det kan vi lige finde dag til, hvor dag er det næste uge. Nej, det er så 7. dag, det er så torsdag. Torsdag næste uge er den 14. Så skal jeg have en ny leverpostej. Skal jeg have en frisk leverpostej. Så det kan vi selvfølgelig også bruge de der flaskepenge til. I midten af næste uge. Så vi bruger et smør. Så problemet er at pølsemad og sådan noget. At pølsen glider bare af. Så bruger sødsenaps og smør. Bruger sødsenaps. Jeg kan godt putte ost på. Sødsenaps og ost med også fint. Sådan da. Vi får gå i gang med at spise det. Det tager 100 år det her. Det tager lang tid at smøre det og pakke det hele sammen igen. Så, nu er der smør to mere. Så skal jeg have noget mere brød op.
Så der er brød til næste uge også. Så jeg blev ikke færdig med at sætte leverstegen, det så tog det jo færdig på dagen. Jeg blev ikke færdig med at kigge på den salto. Med Vincent og Tom. Klokken er 10:02, så er jeg ikke færdig med det der. Jeg skal lige noget mere skrum på kameraet. Så tag en pause og uploader for skrum på os nu.